Altså Ly Frydenlund Larsen biler og to triller nu igen over Storebæltsbroen, efter at en brændende lastbil blokerede både bil- og togtrafik i begge retninger. Dog kun i den ene retning for bilernes vedkommende. Det meddeler Fyns Politi, DSB og Vejdirektoratet hver især på Twitter. Læs også. Brændende lastbil lukker Storebæltsbroen, mens DSB genoptager togtrafikken i begge retninger, er Storebæltsbroen stadig spærret i retning mod Fyn og Jylland for biler. Og selvom begge bilspor nu er åbnet fra Fyn mod Sjælland, skal bilisterne stadig væbne sig med tålmodighed, lyder det fra Vejdirektoratet. Flere timers kø hos Vejdirektoratets trafikcenter holder man nøje øje med de kødannelser, som den brændende lastbil har forårsaget. Trafikcentret kan se, at køen i vestgående retning er på 4 km, mens køen i østgående retning er på 6,5 km. Læs også, sommerferien er startet. Forvent kø på vejene og forsinkelser i luften, så selvom der nu er åbnet for biler fra Fyn mod Sjælland, kommer det altså til at tage minimum 2 timer, før trafikken glider igen, melder Vejdirektoratet. Derfor opfordrer de fortsat folk til ikke at skynde sig mod broen. Hold eventuelt en pause på vejen, så I slipper for at holde i kø på motorvejen, skriver Vejdirektoratet på Twitter. Også DSB advarer om forsinkelser i begge retninger. Artiklen opdateres.